Renault Megane er netop kommet i en ny udgave, og i dag møder den Peugeot 308. De to biler har meget til fælles. De er begge bygget af en fransk bilproducent, koster cirka det samme, og så har de en 1,2 liters turbobenziner. Når du sætter dig ind i kabinen i Peugeot, mødes du af et meget lille rat, en omdrejningstæller, der vender forkert, og en kabine med generelt meget få knapper. Med andre ord, en typisk fransk bil, hvor der er brugt mange alternative løsninger. Kabinedesignet er efter min mening rigtig flot, og materialerne er lækre. Til gengæld er der ikke ret meget aflæggeplads, og der er kun én kopholder til en meget lille kop kaffe. Sæt dig over i Renault, og du mødes af en mere traditionel kabine. Materialerne er lidt mindre lækre, til gengæld er der mere aflæggeplads, og i det hele taget er den lidt mere praktisk. Så er det vigtigst med en lækker og veldesignet kabine, så vinder Peugeot. Er det derimod vigtigere, at kabinen er funktionel og praktisk, så vinder Renault. Det er ikke kun i forhold til kabinen, at de to biler er ret forskellige. Det er de også ude på vejen. Så lad os starte med at tage en tur i Peugeot 308. Peugeot 308 er frisk og veloplagt at køre med den 130 hestes benzinturbo. Modsat Renault har den kun 3 cylindre, og det giver en lidt speciel knurrende motorlyd, som jeg synes er fed, men som nok er lidt af en smagssag. Med det lille rat er det dejligt nemt at smide den rundt gennem skarpe sving inde i byen, og styretøjet er behageligt direkte. Den er dog ikke helt lige så skarp som f.eks. en Ford Focus. Alligevel var jeg overrasket over, hvor sjov den er at køre. Sæderne støtter rigtig godt, og støjniveauet er acceptabelt. Vores testbil kørte på 18 tommer fælge, som larmer mere, men som ikke ødelagde komforten så meget, som man kunne frygte. Gearkasser og drivlinje spiller godt sammen. Koblingen er dog lidt hård og kræver en del tilvænning. Alt i alt må 308'eren dog siges at være meget velkørende, og den kombinerer god komfort med en frisk og lidt sportslig attitude. Når du sætter dig over i Renault, bemærker du straks, du sidder lavere. Sædet er ikke helt lige så godt som det i Peugeot, til gengæld er den mere letkørt. Men den 4-cylindrede motor kan ikke helt måle sig med Peugeots. Selvom den også har 130 heste, så føles den mindre energisk, og den har ikke det samme bundtræk som dens 3-cylindrede rival. Taler vi støjniveau til gengæld, så vinder Renault. Vejstøjen er bedre dæmpet, og den er ikke helt lige så følsom over for underlaget. Gearskiftet er efter min mening for slasket og kommer ikke i nærheden af de tyske konkurrenter. Og selvom styretøjet er meget bedre end de tidligere Renault, føles det stadig en lille smule dødt. Derfor vinder Peugeot en smal sejr, når det handler om køreegenskaber. Renault er mere støjsvag og letkørt, men Peugeot giver bare mere køreglæde for pengene. Taler vi udstyr, får du stort set det samme i begge biler. I vores udgave koster de omkring 280.000. Men skal du have den fulde sikkerhedspakke med blandt andet adaptiv fartpilot og automatisk nødbrems, vær klart ved anbefale, så koster det i Peugeot kun omkring 300.000. Her løber Renault op i 320.000. I begge tilfælde er det dog lidt dyrt. Alligevel ender det uafgjort med hensyn til udstyr, for Renault er lidt bedre opdateret. For eksempel har den også friskluftdyser til bagsædepassagererne og flere USB-indgange. Med hensyn til plads står det også lige. Og i ingen af bilerne er den særlig imponerende. Selvom jeg kun måler 1,76, har jeg problemer med hovedhøjden i Peugeot, og bagsædepladsen den er heller ikke særlig imponerende. I Renault er der lidt mere hovedhøjde. Til gengæld er nakkestøtten irriterende tæt placeret på hovedet, og den kan ikke rigtig skubbes tilbage. Konklusionen må være, at bagsædeplads vigtigt, så tag Peugeot eller Renault i stationcar-udgaven. Så plads og praktikalitet er ikke de mest oplagte argumenter for at vælge en af de her to. Det har du meget bedre tjent med f.eks. en Opel Astra, som vi testede for nylig. I forhold til økonomi står det også lige. Både Renault og Peugeot er dog lidt nære i med fabriksgarantien, som kun er på 2 år. Begge biler kører over 20 km på literen. Det er ganske pænt. Jeg vil dog spå Renault til at køre en tand længere, da Peugeot lægger lidt op til at blive kørt friskt, hvilket går ud over forbruget. Alt i alt får begge biler 5 stjerner for design, 4 stjerner for udstyr, plads og økonomi. Til gengæld får Peugeot så 5 stjerner for køreegenskaber, hvor Renault får 4 stjerner. Samlet set ender det på en 4 til begge biler. Hvilken en er så bedst? Personligt, der foretrækker jeg Peugeot. Med dens lille ret og andre lidt tossede løsninger, der giver den mig præcis det, jeg forventer af en fransk bil. Renault er lidt mere almindelig og har nok et bredere publikum.
Nogle vil nok også foretrække den på grund af dens lavere støjniveau, og det, at den er lidt mere praktisk. Men overvejer du en mellemklassebil, så snyd endelig ikke dig selv for en tur i en Opel Astra, som vi også har testet. Skulle jeg vælge en bil i mellemklassen, er den fortsat min personlige favorit. Tak fordi du så med. Husk at abonnere på min kanal og se mine andre videoer og kom med dine kommentarer. Og så ses vi næste gang, hvor jeg tester en rigtig hippiebil, nemlig Toyota Prius.